Hej, velkommen Mad med Elisa. I julemåned har vi meget travlt. Derfor jeg vil vise jer en hurtig måde at lave risengrød på. Vi skal bruge en rød, rødskæg, rødris, sødmælk, salt, kanel og sukker. Vi skal bruge en skål med 1 liter mælk. Så nu skal mælken opvarmes i mikroovnen. Nu tænder jeg 1 minut. Nu skal vi bruge en røde til at putte rød ris i. Så nu er mælken færdig. Nu skal jeg mælken i riset. Nu skal jeg have rundt over til kogepladen og koge. Nu skal jeg røre rundt hele tiden. Det må ikke brænde på. Når det koger, så skal det over til bordskålen. Så skal vi bruge rødløg. Nu skal jeg bruge avis og pakke den ind. Nu skal jeg også bruge tab. Ja, det ser mindst ud. Vi har snydt lidt. Nu skal vi pakke ind med tæppe her. Nu skal vi stå i nogen sted 1,5 time. Imens laver jeg kanelsukker og slappe af. Nu putter jeg kanel i. Nu rører jeg godt. Nu hælder jeg rigtig rød. Nu tager jeg avis med. Så er det røden klar. Nu skal vi smage til med salt. Nu skal jeg røre rundt i rigtig rød her. Nu skal jeg prøve at smage på den. Det smager umærket. Velbekomme. Og det er ikke så svært. God jul.